Er du okay? Har du brug for et øjeblik? Super. Okay. Hør her, folkens. Jeg ved en ting eller to om at blive udslettet. Og jeg kan godt sige, at selvom man skulle tro, det var indlysende, det er en dårlig ting at blive udryddet. Og medvirke til sin egen udryddelse, i 70 millioner år, så er det det dummeste, jeg har hørt. Vi blev ramt af en meteor. Hvad er jeres undskyldning? I er på vej mod en klimakatastrofe, og alligevel bruger regeringer hvert år hundredvis af milliarder på offentlige tilskud til fossile brændstoffer. Prøv lige at forestille jer, hvis vi havde brugt hundredvis af milliarder om året på at finansiere gigantiske meteorer. Det svarer til det, I er gang i. Forestil jer, hvad pengene ellers kunne bruges på. Der er mennesker over hele verden, som lever i fattigdom. Synes I ikke, det kunne give mere mening at hjælpe dem end, ja, hvad ved jeg, betale for udryddelsen af hele menneskeheden? Lad mig være helt ærlig. I har en kæmpe mulighed lige nu, hvor I er ved at genoprette jeres økonomier og komme på højkant efter pandemien. Det er menneskehedens store chance. Så her er min vilde idé. Lad være med at udrydde jer selv. Red menneskeheden, før det er for sent. Det er på tide, I stopper med de dårlige undskyldninger og starter de nødvendige forandringer. Mange tak.